Hej og velkommen tilbage til Vi tager pulsen på Europa. Jeg står her sammen med Kasper Pedersen, der er EU-ordfører for Venstres Ungdom. Og Kasper, jeg har sådan set 2 spørgsmål til dig. Det første, det går på, hvad synes du er mindre godt ved det europæiske samarbejde? EU generelt er et ret godt samarbejde, vi har. Hvis jeg skal sige noget, der er mindre godt, så kan vi snakke om gennemsigtigheden af EU. At lige nu der har vi 5 forskellige instanser. Det er meget svært at finde ud af, hvem der er hvad der er hvad. Hvis vi for eksempel lavede om til et tokammersystem med lidt inspiration over fra USA, kan man så vel og mærke sige, så vi havde et kammer til befolkningen, et kammer til medlemsstaterne og så en folkevalgt præsident for eksempel, så vil det være meget mere gennemsigtigt, meget mere overskueligt, og det vil sådan hjælpe med at give lidt mere demokratisk følelse og legitimitet til det hele projektet. Det er måske en af de ting, jeg synes er mindre godt, som de gør det lige nu. Ja, det synes du så er mindre godt. Er der så et eller andet, du synes, der fungerer rigtig godt ved EU? Ja, det vi ser, det er, at Danmark lige pludselig får en indflydelse. Vi må jo bare erkende, at Danmark er et lille land. Havde Danmark ikke haft EU, så var vi endnu mindre land, og vi er nok i bunden af prioriteten, når andre lande skal lave frihandelsaftaler. Det vi i stedet kan gøre, når vi har EU, det er, at vi laver fælles frihandelsaftaler som en stor nation, hvor vi tæller hele EU, og så faktisk formår at lave en aftale med Canada omkring frihandel. Danmark havde nok ikke været topprioritet på Canadas liste over at lave frihandelsaftale med ellers. Så det er en af de mest oplagte ting, vi bruger EU til. Tak for det. Og tak fordi I så med af den her udgave af Vi tager pulsen på Europa.